Hej alle sammen, og velkommen til anden episode af Retail Tycoon, som jeg havde minus kroner, så jeg var nødt til slet min ham, der stod og anholdt folk. Så jeg har tænkt, at jeg ansætter en restock, men det koster altså også rigtig meget. Hvad for nogle udstopper? Er det den? Nej, det er det her, tror jeg. Men jeg skal lige have min varer på plads. Videogamespil. Hvad skal man bruge den til? Jeg tror lige, at kan jeg give mere? Hvor meget mister jeg? Jeg har 60 kroner. Alligevel er det ikke så meget. Men hvis du spiller det her, og du ikke kan finde ud af at gå ind på den, så først skal du gå ind på Manage, altså den nummer 1, og så trykker du på den. Det er sådan, du kommer ind. Jeg havde altid også en fejl, men der var jeg skulle til at lave den, så jeg var nødt til at starte helt forfra. Og jeg spiller fuldkommen på den samme server. Det er fordi jeg laver sådan 2 episoder, måske hver dag. Fordi nogle gange så kan det være, at men jeg er lige kommet hjem til min far i dag, og det betyder selvfølgelig, at herhjemme, jeg har ikke en computer hjemme med min mor, så derhjemme kan jeg desværre ikke optage. Men jeg optager 2 afsnit hjemme med min far. Men hvis jeg ikke skulle være hjemme med min mor som i en uge, så vil jeg have optaget 1. Men så optager jeg simpelthen 2 afsnit hver dag, tror jeg. Hvis der kommer en fejl i et eller andet, så laver jeg måske kun 1, eller så laver jeg måske 1 igen. Og som sagt, I har sikkert set, at jeg gik ud, så har jeg købt en ny parkeringsplads. Og jeg spiller lige meget lidt imens. Der er en røver. Nej. Anholdt. Jeg har kun sådan legetøj. Det er fordi, hvis du går ind på der 2, så har du set legetøj. Det er køb 30 kroner, men det giver faktisk en okay pris. Men jeg har altid tænkt mig at købe hatte. Og pat, det koster meget. Det koster altså meget, men det kan se så rigtig meget. Og så kan man få sådan Xbox og tablets og smykker, jeg ved ikke hvad. Der er mange ting, man kan få i Retail Tycoon. Men alle afsnit, de bliver ikke så lange. Men det er lidt forskelligt, hvad det bliver. Nogle kan være 10 minutter, nogle kan være... jeg tror i hvert fald sådan cirka, det bliver 10 minutter. Hvis det bliver over, så 10-5 minutter eller sådan noget. Fordi jeg optager ikke så lang tid, ellers så går det lang tid, inden den har uploadet video. Og det vil jeg ikke have, det bare sådan tager 5 uger eller sådan noget. Og det er da en helt familiebil eller sådan noget, der bare kommer ind. Why? Så tror det går igennem en dør. Jeg har kun en pistol tilbage. Det er rip. Se her. Jeg kan noget sejt. Jeg kan lægge en slikkepind. Det skal være. Jeg tjener hurtigt penge, altså synes jeg. Jeg er nødt til
er nødt til at sætte den ned til 20, ellers så har jeg ikke råd til noget. Men hvis jeg sætter et legetøj ind. No stories. Asger. Eller, jeg er nødt til lige, jeg kommer hurtigt igen. Nu har jeg igen. Det er fordi, jeg skulle lige vide, hvordan man laver storage. Jeg tror faktisk, jeg lige har fyret den væk. For jeg har ikke noget at bruge den til. Jeg tror faktisk, jeg kører ind på upgrades. Den tror jeg tager. Den der side, der skal jeg have 1000. Det var fedt. Prøv at se, hvor meget hurtigt der bare kommer. Helt vildt. Men som sagt, jeg lover ikke, jeg optager bare mega lang tid. Og fordi jeg nogle gange... Nej! Hold op! Skal du ikke? Nu skal vi gå over og se på den her. Gameland. Nej, det vil jeg ikke. De har et stort skilt. Herinde er der også meget mere, man skal have styr på. Det tror jeg faktisk, jeg gerne vil have sådan. Altså, man skal have et større skilt, så kommer der flere. Altså, hvad er det galt? Har vi ikke noget mere? Har vi ikke mere? Okay, skal jeg bare købe det nu? Okay, det er ikke mange penge, jeg har tilbage. Men nu er det bare at spare op. Nu tør jeg lige faktisk at tage slikkepinde. Altså rigtig meget slikkepinde. Køber så meget, som jeg kan købe. Godt, jeg ikke fik minus, altså jeg havde altid fået minus. Det har jeg prøvet, og det er ikke sjovt. Så hvis du får, så får du dem ikke. Bare et selv. Der er faktisk nogen, der altid gør, at hver eneste gang, du skal sætte noget på plads, så går du ind på options. Så kan du så åben eller ikke. Åben i storage. Nej, store. Nej, eller ja. Jeg siger ja. Så det der, det skal faktisk upgrades. Hvad der? Hvad koster det? 2 storage. Nej. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at afslutte nu. Så vi ses forhåbentlig i næste afsnit. 3. episode.